Hej alle sammen, og velkommen til part 2 af vores Q&A-video. Jeg håber sådan set bare, I er klar til at få svar på en masse af jeres fede spørgsmål, som I har stillet derude. Jeg vil lige hurtigt sige, at hvis I endnu ikke følger os ind på Instagram, så skynd jer ned i beskrivelsen, hvor der er link til alle vores Instagrams. Det er altså også derinde, hvor vi nogle gange efterspørger, at I ligesom skal stille nogle spørgsmål til for eksempel en Q&A eller et eller andet andet. Men jeg tænker næsten bare, at vi vil springe direkte ind i videoen, så her kommer den. Lad mig lige se, om jeg egentlig godt kan knipse med venstre hånd. Lynhurtigt spørgsmål her fra Thea Jørgensen 21. Hvor høje er I? 184 cm høj. 187. Marius Venø, han skriver, hvorfor har I ikke 100.000 subscribers? Jamen, det ved vi ikke. Så hvis du endnu kan subscribe, så gå ind på vores main kanal og gå ind og subscribe til den. Der er link nede i beskrivelsen. Det vil gøre os så glade. Og subscribe her. Næste spørgsmål fra Laura Horns. Høj, savner I nogensinde jeres familie, når I er ude at rejse? Det gør jeg. Jeg savner så meget mutters kødgryder og mutters vaskemaskine. Det er helt vildt. Ej. Heldigvis, når vi er ude at rejse, så sker der så meget hele tiden. Man ligger ikke bare sådan, og, altså der sker hele tiden noget, så man har ikke så meget tid til at tænke over det. Og den dag i dag har vi også FaceTime, så hvis man gerne lige vil snakke, så ringer man lige hjem, sætter FaceTime'en på. Så bliver det lige misundelige over, at vi er så brune, og vi bliver misundelige over, at de sidder og spiser god mad. Det gør vi selvfølgelig også, men man savner lige en god portion hjemmelavet mad. Så slemt er det heller ikke. Vi har max prøvet at være væk i 3,5 måneder indtil videre, så det kunne være, ja. Det er ikke sådan, vi aldrig kommer hjem. Præcis. Thomas Ries, han skriver, tager I ikke en af jeres fans med på en rejse en dag? Jo, det kunne muligvis godt ske, der på et tidspunkt kommer et eller andet med det, venner. Men måske vi lige skal have lidt flere subscribers ind på vores main kanal. Hvem ved? Så skal vi have ansvaret for en. Kan vi overkomme det? Nej. Jo, det kan jeg. Måske tror jeg så også skal med, fordi så kan han få ansvaret for. Ja, det er rigtigt. Næste spørgsmål. Oliver West. Hvad fik jeg til at starte med at rejse i starten? Der er mange. Når de er færdige på gymnasiet, vi har begge ud på gymnasiet, så tager de ud og rejser. Ja. Det havde ikke så meget med, at det var det, vi skulle lave. Vi ville bare gerne ud og rejse. Han vi har også altid været rejseløsende begge to. Ja, det har vi faktisk. Det er sjovt at rejse. Det er sjovt at komme ud og opleve noget nyt. Lynhurtigt spørgsmål her igen fra Thomas Ries, der spørger, når fodbold en dag åbner op igen, skal I så ikke ind og se en stor fodboldkamp, hvor I vlogger det? Jo. Det er noget af det, der er mest øv her under corona, at alle fodboldkampe simpelthen bare er annulleret, i hvert fald uden tilskuer. Vi har virkelig gerne bare ind og opleve fodbold rundt omkring i verden. Ja, vi har prøvet at se fodbold i Myanmar. Kæft, det var dårligt. Ja, det var virkelig ringe. Vi var også lidt tæt på, fordi vi så jo sådan, ikke så, men vi var i Paris, da Champions League-finalen blev spillet. Det er det tætteste, vi har været på. Vi har snakket lidt om at gøre det til en tradition, at man altid tager til en af de byer, hvor Champions League-finalen bliver spillet, eller en af de byer, hvor holdet er i finalen. Jakob, han spørger nu, var I nervøse første gang I rejste, da det var langt væk hjemmefra? Nej, ikke nervøs. Altså jeg tror, man tænker lidt over, at hvad nu hvis vi ikke kan komme ind i landet, fordi at vi ikke har dokumenterne i orden. Altså det tænker man altid over, men jeg tror bare efterhånden, så har vi lært, der er jo ikke nogen, der ved en noget dårligt. Og hvis du sætter dig i en flyver og flyver 12 timer til Thailand, eller altså der er ikke nogen, der synes, det er sjovt bare at stå og afvise dig. Det er det eneste, man sådan lige skal holde tungen lige i munden med. Altså første gang vi rejste afsted, altså jeg var bare spændt, jeg glædede mig så meget, fordi jeg kan huske, vi sad ude i vores skur og sad og drak øl og planlagde turen op til 8 måneder inden vi skulle afsted, og så har vi ligesom lavet sådan en nedtælling fra 206 dage, og så hver dag så satte vi bare ned, altså ja. 205 dage, 204 dage, 203 dage, og så kom vi altså bare tættere på. Vi rejste afsted allerførste gang 3. januar, altså det var så fedt, og jeg fik taget lidt om morgenen, og det var luksus. Fuld luksus. Men nu er man slet ikke nervøs. Vi har bare lært, at folk de ved en det bedste. Altså der er ikke nogen, der ved en noget dårligt. Det er i hvert fald meget fuld. Ja. Gustav Lykke, han spørger, tager I på et tidspunkt til USA? Ja. Ja, 100% sikkert. Altså den er bare clean, det skal vi. Ja, det glæder mig til. Næste spørgsmål fra Jerika U. Mikkel, hvad har I tænkt på i forhold til uddannelse? Jamen den er sgu lige lidt svær. Jeg har det sådan, lige nu der lever vi nu, som JCW, han siger, live in this fucking moment. Live today, not tomorrow. Som jeg plejer at sige til Peru, you sit on your fat ass on the couch all day long and eat chips, pizza and chocolate. What the fuck is going on? Altså lige nu der er planen sgu bare at lave YouTube det næste stykke tid, og hvis vi en dag bliver træt af det, hvis der en dag er nogen af jer, der ikke gider se med mere, så kan vi tænke på uddannelse. Ja, yeah, vi tager det sgu, når det kommer. Vi er mere og mere begyndt at tænke på, fordi i starten der havde vi altid tænkt, at nu laver vi bare YouTube, og så stopper vi, og så uddanner vi os. Nu er det mere blevet til, at hvad kan vi føre det her til, og så kan det være, at det åbner op for noget TV, altså whatever, men altså mere bare sats på karriere inden for, hvad vi nu end kommer til at lave med YouTube. Næste spørgsmål, det ligger så også lidt op af det forrige spørgsmål. Hvor lang tid har I tænkt jer at rejse rundt? Jamen igen, det er svært at spå om, men et år, to, tre, fire, fem, seks, syv. Ej, vi ved det sgu ikke. I den dag, hvor der ikke er flere lande, vi ligesom kan besøge. Den dag, hvor vi har set hele verden. Ja, det kunne være lidt sjovt at besøge alle lande i hele verden. Og vi har stadig chancen for at være de yngste danskere. Det er så mig, der bliver det, fordi jeg er yngst. Men den yngste dansker nogensinde til at besøge alle lande i verden. Der er en lille bitte mulighed. Næste spørgsmål. Line Beyer,
Line Beyer. Nå, hvad er det for en mørk plet, mommy har i håret? Det er en, jeg er født med. Det er ligesom folk, der er sådan kæmpe modersmærker. Det er nok den nemmeste måde at forklare det på. Så har jeg bare sort hår. En pigmentfejl. Næste spørgsmål fra August Bisø. Har I planer om at tage til Kina eller Sydkorea på et tidspunkt? Jeg tror seriøst, Kina, det er det land, jeg allerhelst vil til. Det er min number one, det er Kina. Wuhan, der vil jeg gerne til til gengæld. Wuhan. Ned på et eller andet marked eller sådan noget dernede. Det kunne være meget fedt at komme ned og lave en video derfra. Det vil seriøst være drengerøv. Det vil være ren og skær drenger. Ej, det, ja. Altså jo, det kunne da være skide fedt, men altså, ja, altså alle verdens lande, jeg skulle gerne besøge, så næste spørgsmål fra Marco 010800. Hvem har den største skidesæk af jer to? Det er lidt svært at svare på, det svinger. Ja, der er i hvert fald en, der oftest har dårlig mave. Du skal ikke snakke, altså nej, men der kommer et spørgsmål senere, som du kan relatere sig. Okay, så vi går videre. Vi gider ikke snakke mere om det der renskede sådan noget. Næste spørgsmål. Thijs Bjørn, får I tømt skidesækken ofte? Hold nu kæft. Undskyld, jeg bander. Om vi får tømt vores skidesæk ofte? Ja. Mommy, jeg har aldrig nogensinde oplevet dig have så dårlig mave, som du har haft den sidste måned. Det er gået helt over gevind. I Uganda var der ingenting. Men det er jo rigtigt. Men går det bare på toilettet, når man skal? Ja! Altså, jeg ved det ikke, men altså, jeg mener ja. Det svinger altså meget, ja. Sådan generelt bliver faktisk ikke problemer med dårlig mave. Der vil være lidt heldig. Jamen du, ja. Men altså ærligt, det har du også selv sagt. Du har aldrig haft så dårlig mave, som du har haft de sidste par måneder på den her tur. Ingen gang i Asien sidste år, altså. Det er underligt. Jeg er jo ikke sådan dårlig mave. Er du ikke dårlig mave, men du render det ud hele tiden? Ja, det er meget mærkeligt. Det er mystisk, men venner, vi gider heller ikke snakke om det mere, fordi det er meget underligt spørgsmål igen. Sindssygt spørgsmål, der er Thijs Bjørn. Næste spørgsmål fra Sofia Fodbold. Hvor lang tid tager det cirka at redigere en video? En dag. Nogle dage der står man op, oplever noget hele dagen, og så går man hjem i seng. Andre dage så står man op, og så redigerer du bare hele dagen. Altså fordi så holder du selvfølgelig også pause, og så går du måske lige ned til poolen en time eller sådan noget. Men normalt så sætter vi en hel dag af til at få en hel video færdig. Plus det vil så også sige, at det er ikke bare en video, for der skal også lige laves thumbnail. Videoen skal uploades til YouTube, og det kæder med mig også så lang tid nogle gange. Ja, nogle gange så render vi rundt og prøver at finde internet, men her i Dubai. Det er også ikke nettet hernede. Virkelig, for sådan en 15 minutters video, der kan det tage 5 minutter bare at få den op. Nogle gange 4, det er også helt vildt. Og det sparer rigtig meget tid, i stedet for at man skal sidde 3 timer og bare kigge på det uploader. Det er det mest irriterende. Det er også derfor, vi lidt er gået væk fra at uploade hver anden dag faktisk. Fordi hvis man siger, at man uploader hver anden dag, så uanset hvad, så spolerer du bare hele din dag, løber rundt og finder internet. Nogle gange så gider vi bare ikke bruge tid på det. Så uploader vi, når der er net til at uploade. Jamen, hvor mere kan blive ved? Hold nu kalenderen og luk. Jeg har godt nok udvalgt en masse spørgsmål, det må man da godt nok sige. Lad os lige se her. Lund, han skriver. Hvad hedder jeres drone, I bruger? Vi startede med i tidernes morgen at købe en DJI Mavic Air 1. Altså bare den første, der var der. Men så her tilbage i december måned, der opgraderede vi sgu til 2'eren. Så nu har vi en DJI Mavic Air 2, og den er vild. Den er så meget bedre. Den er også meget dyrere. Ja. Men Batterilevetiden, altså den er også bare flyvetiden. Den kan flyve en halv time, det er helt svært. Altså den forrige vi havde, det var max 20. Og det her, det er bare så smooth, når man sidder, altså helt lækkert. Det kan man godt lide, altså. Og så larmer den heller ikke så meget. Nej, det er rigtig nok. Jeg synes, den er dejlig lydløs, den her, så den kan helt klart anbefales derude. Der er rigtig mange, der faktisk spørger, hvilken drone vi bruger. Jamen, Bue Juhl, han skriver, hvad er der blevet af jeres bil? Huha, min far, han manglede sgu lige en bil, så han købte, men det kan da godt være, at vi i dag skal købe den tilbage, hvis vi altså skal ud på endnu et roadtrip, hvem ved, men han købte, han fik den en god pris, der han gad fandme ikke. Han gad ikke give sig mig, selvom han synes, han selv har givet overpris, men altså, vi synes godt nok, han sår os med næsen. Max Baravitski, han skriver, har I nogle mål at opnå i 2021? Ja, det skal ikke være nogen hemmelighed. Altså, drømmen, det er nok at nå 100.000 subscribers på YouTube i 2021. Det kommer til det punkt, hvor jeg faktisk måske bliver en lille smule ked af det, hvis vi ikke når det. Fordi det går godt nok stærkt derude. Men det er bare tusind tak for det alle sammen. Men ja, man ved aldrig, altså jeg synes også, det svinger rigtig meget. Fra den gang, hvor vi tog hjem fra Asien af, og så de efterfølgende 4-5 måneder, altså der fik vi ingen subscriber. Nej, der stod det stille. Der stod det virkelig stille, men nu er der gang igen. Det er så underligt, fordi nogle måneder, der får vi 10.000 nye følgere, og nogle måneder, så ja, det svinger meget. Men, ja, også selvom vi har meget stabile visninger, og vi ligger på det samme antal views hver måned, så svinger det altså stadigvæk meget, om vi får nye subscriber eller ej. Næste spørgsmål, det er simpelthen fra Jonathan. Kan I ikke tage til et koldt land med sne, for eksempel Norge, Canada eller i bjergene som Alperne? Jo, altså vi har været i Polen ned og vandre, og der var koldt, lad mig sige det sådan. Ja. Men vi skal også til Norge, Canada, Schweiz, Østrig, ja, alle de der lande. Jamen super, Bjarni, det er Bjarni, der skriver mig med. Victor Bjarni, han skriver simpelthen jeres anbefalinger til en 5 måneders sabbatårsrejse. Thailand og Australien måske? Ja, Thailand og Australien, Asien, det er jo det mest gængse folk rejser til deres sabbatår. Det kan helt klart også anbefales, det synes jeg. Og ellers så noget som Sydamerika, det er sgu også spændende. Ja, men Asien, det er nok mest almindeligt. Ja. Du kan nå flere forskellige lande i Asien end Sydamerika. Altså så er der Brasilien og altså det er sådan nogle kæmpe lande, hvorimod de er lidt mindre og hurtigere
at komme rundt i ude i Asien. Lidt andet på, hvem man har lyst til. Jeg tror også bare generelt, Asien for unge mennesker, det er sgu noget for, det er sgu noget for alle. Ja, det tror jeg også. Der er noget for hver en smag. Jeg tror, man skal være lidt mere hardcore rejsende for Sydamerika. Ja. Asien, det er lidt nemmere. Og nu er vi simpelthen nået til det sidste spørgsmål i den her Q&A. Før vi lige tager det her spørgsmål, men så vil jeg gerne starte med, så vil vi gerne starte med at sige tusind tak for alle de spørgsmål, I har stillet os. Glem nu ikke lige at følge os ind på Instagram, hvor der er link i beskrivelsen, og også på Palugård og Mamma Ekstra kanalen. Og hvis I altså endnu ikke følger os ind på vores main kanal, så gør der også det. Men sidste spørgsmål, det er fra Karo Rosenfeldt, som simpelthen spørger: kan I please prøve en at puste i forhindringsbane ude på vandet? Mamma, tager du lige kameraet hurtigt? Ja, det kan jeg. I skal lige se, hvad der er lige ude foran vores vindue her. Det er vildt, venner. Det er rigtig, rigtig vildt. Du. Prøv lige at se dernede. Hvis det ikke er en oppustelig foreningsbane, så ved jeg ikke, hvad det er. Jamen det der, det bliver for fedt, venner. Og jeg vil ikke allerede nu afsløre, om vi allerede har prøvet den. Måske vi har. Det var i hvert fald skide sjovt, så nu ved I det i hvert fald. Altså, der var nogen, der gav den godt og grundig gas, og vi har det også lige. Vi døjer lidt med skankeren. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I gang gør os med. Glem ikke at smide et like og subscribe, og ellers er der altså ikke andet for, end bare at sige endnu en gang tak. Vi ses bare i vores næste video her på Ekstrakanalen. Møgne, adi adi adios.